Jo. Jeg vil vise lidt om mit tower. Jeg er fra Turbotech. Og det er det, der hedder Level 10 GT. Mega fedt tower. Mega fedt tower. Som I kan se, så har den 2 USP og 4 USP foran. Og så er jeg så til mit headset. Og så har vi her ovenpå. Der har vi til lys. Så vi kan vælge 3 farver. Der er blå, og så grøn, rød, så er der lidt light show, hvis det er det, man vil. Og så er der så lidt ekstra, jeg har puttet ind. Lige prøver så åbne. Som I kan se, så er der sukker og blæseren, lige snart det åbner. Den virker ligesom en låge. Som jeg siger, der er. Og selvfølgelig så kan du pille lågen af. Logisk. Så kan I se, hvad jeg har inde i. Strømforsyneren 1200 watts. Og så kan du sætte alle de kabler, du mere eller mindre har lyst til at putte i. Så er der til PCI-streg. I både blive sat alt muligt pis til grafikkort GeForce GTX 675 mega godt grafikkort, og så monster blæser til min CPU. Der er 11 vinger på blæseren, på begge blæseren. Jeg tror nok, det er den bedste blæser, jeg har haft indtil videre. Og det fører så herop til den her. Der kan jeg så, hvis jeg sætter den op, så kører den full power. Som I kan høre, tror jeg nok. Og hvis vi kan se her, hvad grader den er. Jeg vil se, CPU'en er 25, grafikkort er 29. Mega. Og det er mega godt. Jeg har i hvert fald ikke haft noget, der er bedre end det, vil jeg nok synes. Og rammesoklerne er fyldt helt ud. Mener jeg har 16 GB. Mener. Og så er det selvfølgelig bundkort, Rampage 2, Extreme, Asus. Så. Passer perfekt til det, så var det. Så. Så fylder der to nøgler, så du kan låse siden, og så kan du også låse din harddisk. Så kan I lige også se bagved. Lige hurtigt her. Og så se bagved. Mega fedt tower. I hvert fald bedste tower, jeg har haft indtil videre, kan man sige. Men
mega fedt tower. Fik I se lidt af mit gaming tower. Peace out.